Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Shit, der er meget sol! Solian. Hvad er det læber, vi har? Jeg brugte noget af Nora. Meget røde læber. Nora, det er ikke så. Og den her. Se forskellen. Jeg brugte dem begge to. Det er derfor, jeg har sådan nogle Mixi. Og vi skal ud og købe en Netto. Vi har pant. Vil jeg lige for hovedet. Og penge. Det kan vi bare slet ikke høre. Eyeshadow. Ja, det kan man ikke høre. Hvad er eyeshadows? Er det den der highlighter? Eyeshadow primer. Er der noget af den her? Ja. Ej, du har lige taget glimmer i hele hovedet. Glimmer. Nå, okay. Så vi vil lige handle, og måske ses vi i Netto, eller måske bliver det lidt for pinligt. Jeg har taget det her på, og det er meget sjovt. Ej, Vera, du er... Jeg føler ikke, man kan se det på kamera, men du har glimmer i hele hovedet. Lad os prøve igen. Ej, der flyver glimmer i luften. Skal du have lidt mere? Okay, let's put makeup on you. Lidt. Okay, Vera, det var lidt mærkeligt. Jeg har en rød plet på næsen. Det er ikke særlig behageligt. Okay, så lad os komme i Netto. Okay, vi skal lige prøve den her, som Vera siger, vi skal lave. Nej. Nej. Why do you even have that one? Okay. Kom så. Kom on. Okay, så er vi færdige med den. Okay, nu er det så meget dog. Jeg må også komme her lidt. No! Okay. Okay, så nu vi kommer hjem fra Netto. Vi vender lige kameraet. Vi kommer hjem fra Netto, og vi har sat tingene klar. Noget sour, noget sauerbrød. Også nogle sådan sauerkugler. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, så det Meget sure. er noget frit, det er sådan noget. Ja, jeg kan faktisk vise det her. Så har vi købt skumfiduser. Ja, det er sådan noget orange stag. Altså sådan de der vafler. Og så har jeg fået et pølsehorn. Og jeg har allerede spist noget. Ligesom Vera havde. Jeg har fået sådan en drømmekage med muffin. Og så har jeg noget Fanta. Kære med. Ja, og vi har puttet sådan et kun sådan... Ja, det er meget sejt. Kun Bambus. bambus, ja. Men jeg sidder ved til frie tøjler. Ja, vi sidder og ser frie tøjler, hvis I kender. Okay, meget flot filmer Vera. Og hvis I kender det. Så ja. Ja, første afsnit, fordi vi har set det 100 millioner gange. Ja. Så ja, ses ude på folk med dig, Ro. Så er vi lige blevet færdige med at sætte film. Det er fejl. Vi vil gerne lægge for sjovt make-up på. Har jeg lige en sådan. Og Vera havde puttet sådan en virkelig rødt læbestift på. Så nu vil vi... Nu vil vi gøre det. Så vi ses, når vi er færdige. Så er vi blevet færdige med alle de ting, der vi skulle lege og lægge make-up og pause. Vera tager lige sine gymnastiksko. Eller dansesko. Nå. Nu har vi nået, skal vi have fået det. Nå, men vi skal til dans nu. Ikke, Vera? Ja. Jo. Ja. Og vi har faktisk taget en madpakke med. Det her er væg. Ja. Jeg skal lige få... Skal du hente, eller er Anna? Siden Annas taske står her. Står Annas taske? Ja. Nå. Ja, så vi har lige sat os ind i bilen. Nej, jeg har faktisk taget rygsæk på. Jeg glemte det med skoletaske. Så det... Vi ses, når vi er der. Og det her er vores madpakke. Meget lækker med en skumfidus og det hele. Nu blev vi glemt faktisk at filme noget, men
Vi blev færdige til dans, og det var en hård time, på grund af, at vi skulle sætte alle mulige danse sammen, på grund af, i april, så skal vi til opvisning. Så nu skal vi til at sætte alle mulige, have tøj til dans, sætte alle mulige koreografier sammen til en dans, så ja. Vi skulle lære alt muligt andet, og så mangler jeg bare at sige, husk at like og subscribe, og jeg håber, I vil se med på min næste video. Hej!